Jeg har skrevet hovedspringere til alle jer, der ligesom mig er blevet så træt af den måde, vi behandler mennesker på, som kommer til os, fordi de har mistet alt, dem vi også kalder flygtninge. Jeg tror, at der her i Danmark er opstået en uofficiel anstændighedsbevægelse af det, jeg kalder hverdagsdemokrater. Mennesker, der mener, at andre skal behandles, ligesom de gerne selv vil behandles. Og det er til jer, jeg har skrevet den her bog.